Har du derude nogensinde tænkt over, hvordan de mest succesfulde mennesker på den her klode, de opnår, hvad de egentlig gør? Det har jeg i hvert fald selv tænkt over. Så de næste 14 dage har jeg besluttet mig for at følge i fodsporene på nogle af de mest succesfulde iværksættere og CEOs for at kopiere deres morgenrutiner ved at adoptere koncepterne fra bogen 5 AM Club. Helt lavpraktisk så kommer det til at betyde, at jeg skal stå op klokken 5 om morgenen for at dykke ned i de ritualer, som de her succesfulde iværksættere og mennesker sværger til, for at maksimere effektivitet, kreativitet og velvære. Men hvorfor sværger nogle af de mest succesfulde personer i verden til sådan nogle rutiner, og hvordan kan det ændre både ens liv og karriere? Så hvis du også kunne tænke dig at få svaret på det, så tænker jeg, at du skal blive hængende, mens jeg dokumenterer min rejse og deler mine indsigter, og måske også inspirerer dig derude til at prøve nogle nye morgenrutiner. Men lad os sammen opdage, om morgenrutiner er nøglen til succes. Det er første dag i 5 AM Club, og jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at det ikke var lidt tidligt, men det lykkedes mig at komme op. Så nu der er den næste time, den er dedikeret til Victory Hour, hvor det er, at jeg skal lave 20-20-20-formularen. Så det vil sige, at jeg skal have 20 minutters motion, 20 minutters læring og 20 minutters refleksion. Og min plan det er lidt, at jeg skal tage 20 minutters løb, efterfulgt af 20 minutters læsning. Og så de sidste 20 minutter kommer jeg til at bruge på at skrive dagbog. Så næste step, det bliver at få kridtet løbeskoene og komme derud af. Det var første løbetur overstået. Så nu der er det oppe i lejligheden, og så tænker jeg, at jeg skal have en god kop kaffe, inden vi går i gang med næste fase, som er læring, hvor der vi skal i gang med at læse. Så er vi nået til næste fase, og jeg har fået lavet en kop kaffe. Så nu der er det bare 20 minutters læsning. Og den bog, jeg har valgt at læse i, hedder Measure What Matters. Så er vi nået til næste fase, som er refleksion. Og her der kommer jeg til at skrive min morning journal, hvor det er, at jeg skriver ned, hvilket action points jeg kommer til at tage i løbet af dagen, som beskriver, hvordan jeg kan rykke min virksomhed Philippi fremad, og derudover også, hvordan jeg kan forbedre mig selv med noget self-improvement. Det var første vinderteam i 5 AM Club, så nu er næste step, at jeg egentlig bare skal have noget morgenmad og et bad, og derefter så vil jeg cykle ind på kontoret og fortsætte konceptet, hvor det er, at jeg skal lave 90-90-1, og det vil sige, at jeg skal bruge de første 90 minutter af dagen på et projekt, jeg har udvalgt de næste 90 dage. Og det er sådan set fordi, at i bogen der beskriver forfatteren, at de første 90 minutter af din dag, det er der, hvor du er mest kreativ og kan egentlig overskue den mest besværlige task. Den tid, den skal man bruge fornuftigt på et projekt, der vil kunne bringe meget værdi. Vi stopper lige videoen med en hurtig reklame for BookBeat, fordi jeg har nemlig indgået et samarbejde med dem. Så hvis du er interesseret i 5 AM Club, så kan du få adgang til både e-bogen og lydbogen. Og hvis du ikke kender BookBeat, så er det et kæmpe lydbogs- og e-bogs-univers, der giver dig adgang til over 90.000 forskellige bøger og titler. Så der er virkelig noget for hver en smag. Eksempelvis, hvis 5 AM Club ikke er noget for dig, så kan jeg anbefale, at du prøver Usårlig med David Goggins, som også ligger under Trender lige nu. Det er nemlig også en klar anbefaling. Nede under den her video har jeg lagt et reklamelink til BookBeat, som giver dig 45 dages gratis prøveperiode, hvis du vil ind og lytte til 5 AM Club. Men lad os nu komme tilbage til videoen. Så er det dag 2 i 5 AM Club, og jeg vil faktisk sige, at jeg nærmest er mere frisk i dag, end jeg var i går, eftersom at jeg gik i seng allerede ved 8-tiden, fordi at jeg var helt bumpet, da det blev aften i går. Men hvis man skal have de 8 timer, så skal man også faktisk sove allerede klokken 9. Og det er jo også det, der er lidt konceptet med bogen, det er, at det egentlig er ens morgentimer, som er de produktive timer. Det vil sige, at man bytter ens aftentimer for morgentimer, eftersom at det er dem, der er bedst for ens produktivitet og kreativitet. Så ja. Nu er det dag 2, og jeg skal i gang med Victory Hour. Så det vil sige, at jeg skal have kridtet løbeskoene igen, og så skal vi ud og løbe.
Det var løbetur på dag 2. Jeg vil sige, at der var lidt bedre vejr i går. I dag der er det noget små støvregn. Men nu er det overstået. Og så er det bare op i lejligheden og fortsætte med en kop kaffe og noget læsning. Så vi er nået til step 2 i Victory Hour, og det er vores læringsfase. Så jeg skal i gang med at læse igen, selvom jeg synes, at det er den mest hyggelige fase om morgenen, hvor der man bare sidder og læser med sin kop kaffe. Så er vi nået til fase 3, som er refleksion. Så jeg skal i gang med at skrive min morning journal og planlægge min dag, samt hvilket action points jeg kommer til at tage. Det var så dag 2 i 5 AM Club, og det næste step, det er, at jeg skal cykle ind på kontoret, og så skal jeg bruge de næste 90 minutter på det projekt, jeg har udvalgt, inden mine kollegaer møder, hvorefter at jeg så har færdiggjort min morgenrutine. Så er det dag 7 i 5 AM Club, og det er en lidt køligere morgen. Jeg synes i hvert fald, at det var svært at forlade dynen. Så et godt tip herfra, det er at holde sit soveværelse i en nogenlunde temperatur, sådan at det ikke føles så slemt at forlade den varme dyne. En anden ting, det er, at man skal egentlig, ifølge bogen, så skal man som minimum gøre det her i 66 dage. Fordi der er sådan en regel, der hedder 66 dage til en vane. Og det bygger på noget neuroforskning, hvor det er, at nogle forskere har målt op i hjernen, at hvis man udfører noget i 66 dage i streg, så er det så med til at opbygge en vane i hjernen. Men jeg tror helt sikkert, at i takt med, at man gør det her flere og flere dage, så bliver det nemmere og nemmere, selvom der ikke er gået 66 dage. Så man skal bare holde i og fortsætte. Men I kender rutinen. Det er Victory Hour, så det er løbe, læse, dagbog. Lad os komme i gang. Så er Victory Hour overstået, og nu der er det sådan set bare at komme op på jernhesten og cykle ind på kontoret for at lave 90-90-1. Og i Philippi der lukkede vi en kæmpe kontrakt i går. Muligvis den største kontrakt vi nogensinde har lukket. Så der er sådan set nok at give sig i kast med, så det er bare med at komme ind på kontoret. Så er det sidste dag i 5 AM Club. Og jeg vil sige, at det har været udfordrende, men jeg vil også give bogens forfattere ret i, at morgentimerne de er virkelig noget specielt, og den produktivitet, der følger med, er ret værdifuld. Og systemerne Victory Hour og 90-90-1-reglen, de har fungeret ret godt for mig i hvert fald, så det er muligvis noget, jeg kommer til at holde fast i. Men nu tænker jeg sådan set bare, at vi skal i gang med rutinen, og så gribe dagen. Efter nu 14 dages medlemskab i den eksklusive 5 AM Club, kan jeg sige, at det virkelig har været en udfordrende, men også en givende oplevelse. Det med at stå op klokken 5 om morgenen, det har virkelig åbnet mine øjne for, hvor produktivt og berigende de tidlige morgentimer kan være. Og især Victory Hour, det med både at lave motion, læring og refleksion om morgenen, det giver virkelig et boost til din energi resten af dagen. Så eksperimentet det har virkelig givet mig en god forståelse af, hvad forfatteren mener, når det er, han siger, at man skal eje sin morgen for at løfte resten af sit liv. Så hvis du derude søger en måde at forbedre din generelle velvære eller produktivitet, så synes jeg i hvert fald, at du skal prøve at teste 5 AM Club. Det er måske ikke noget for alle, men det kan meget vel være din nøgle til succes. Men tak fordi du så med på min rejse, og husk at like og subscribe kanalen, og så ses vi måske i 5 AM Club. Vi ses!